Det skal være let og luftigt, selvom det er så uendelig møghamrende svært. Og så er det jo en revy, der tager udgangspunkt. Det hedder jo revyperler, ja. Hvilket vil sige, det er det gamle guld, de gamle fine ting, som Osvald Helmuth og alle de store har sunget. Og dem tager vi så op, og så prøver vi at forny dem, og vi pusser det gamle guld og giver det glans. Og jeg er selv gammel guld, så jeg håber på, at jeg får glans. Det håber vi alle sammen. Og om coronaguderne de vil, jamen, så har I premiere 25. juni. Ja, held og lykke med det, Lone. Ja, det er rigtigt.